Jamen, velkommen til den her uges aktie med fris, og som altid husk, I kan stille spørgsmål om enkelt aktie, strategi, overordnet set ud. Så må vi se, om vi kan svare på dem, Bo. Jeg har lavet den her, der hedder Hot Core Sommer. Den har jeg sjovt for Bloomberg, men det har været sådan lidt et tema, at, du ved, at kerneinflationen, den fandme ikke rigtig ned, vel? Og Goldilocks gisper lidt i varmen. Det er lidt i sidste uge, der føltes det nærmest som om, at vi er begyndt at tro lidt på det her Goldilocks. Altså sådan en blød landing, og inflationen, den kommer bare automatisk nedad, selvom du ved, at vi ikke går hårdt til økonomierne og får efterspørgsel nedad. Den fik vel lidt et skud fra boom den her uge. Jeg tror også, de har kaldt det den værste aktieuge. Men lad os starte med Bank of England og være glad for, at vi ikke er britter. Først så fik vi inflationen jo. Meget, meget hårdere og hårdere kort af kår, som var det store problem, ikke? Og så fik vi så også den her 50 basispunkter, ikke? Og de er ikke færdige, og folk forecaster 6,25, og vi har jo en Bank of England, der for 6 måneder siden sagde, at kommer vi over 5, så begynder vi at smadre økonomien og smadre den finansielle struktur, ikke? Og alligevel er de nødt til at gøre det, ikke? Nogle kommentarer til det, Bo? Ja, de går all in. Altså, man kan jo ikke sige andet, at de er blevet i den grad skræmt over den udvikling, der er. Men man kan sige, at de har jo så også, i modsætning til både Europa og USA, jamen, så har de jo så også hele den her Brexit, som de slår sig med, som har givet rigtig, rigtig mange problemer i forhold til både leverandørlinjer og alt muligt andet, som gør, at de har yderligere problemer, men de går virkelig til den. Og jeg tror, at det ender da helt klart i en klokkeklar recession for deres side. Så må vi så se, hvordan befolkningen de vælger at håndtere det. Ja. Jamen altså, det er jo også det, som jeg skriver der. Altså, det kan jo ikke tolkes på andre måder, end at det er den første centralbank, hvor vi ligesom siger, vi tager recessionen. Ikke? Det er den eneste måde, vi kan bekæmpe det på. Brexit, er det strukturelt for UK? Jamen det tror jeg også, du er enig i, at der er nogle strukturelle problemer. Ja. Så minder jeg så også bare lige omkring, at Bank of Australia havde det samme, Bank of Norway har været ude at gøre det samme, Bank of New Zealand, bliver spændende med den svenske bank i næste uge, ikke? For den kan ikke smadre deres boligmarked, men deres inflation er jo også højere, end vi ser andre steder i Europa, ikke? Så, altså, så vi kan godt kalde det isoleret, men det er jo en terminologi, vi økonomer har, når der er noget, vi ikke bryder os om et sted, så siger vi, om det er isoleret. Så er det så isoleret, eller har vi bare noget, en varmere, altså har vi en mere vedblivende kerneinflation, eller skal vi virkelig se på det som separate lande? Nej, jeg tror generelt, at man er blevet overrasket over, hvor voldsom den her inflation den har været, og samtidig med også, hvor svært det er at trække den ud. Altså man kan sige, at vi fik jo producentpriser for Tyskland i den her uge her, som viste et fald helt ned til en årstingstakt på 1% mod sidst 4,1. Og vi har også set, for eksempel de danske forbrugerpriser sætter sig jo også relativt hurtigt. Men det virker bare som om, der er en voldsom træghed i det. Og jeg tror, at det man et eller andet sted er lidt bange for, det er, at det kan godt være, at vi får en tur nedad nu her. Og det tilsiger alle tingene jo også. Men hvis det er, at vi får den der bløde landing og det der Goldilocks-scenarie, jamen så er arbejdsløsheden ikke stedet tilstrækkeligt til at få lønstigningstakten hævet ud. Og så risikerer vi sådan en eller anden ny bølge af inflation. Og jeg tror, det er det, de er bange for. Det er derfor, de er gået så hårdt til stålet, som de har gjort den her gang. Og så har vi jo det vanvittige, at renterne stiger, putten falder, og renterne falder. Altså renterne, centralbankrenterne stiger, men renterne falder. Det er jo bare, det er jo den næste slide, som man også kan se her. Altså nu har vi jo fået det her rentespænd på mellem de korte og de lange renter ud i den til over en. Ikke? Altså det her, der hedder inversion, det her, der hedder alle moders forecast på en recession, og det er jo så de amerikanske, det er jo sådan, det er jo de amerikanske, det her. Så du ved, det er jo et tegn på, at man er jo enige om i UK, at så de tiltede i recession. Men vi ser jo det samme i Europa, efter vi har fået de her europæiske PMI der. De var da sindssygt svage. Har vi virkelig ikke kunne få mere boost eller acceleration ind i økonomierne på de her lavere priser? Det virker jo ikke sådan for dem, der ikke har set dem i dag. Altså man kan sige, at servicedelen, som et eller andet sted har været der, hvor der har været en positiv vinkel på Europa, der faldt indekset fra 55,1 til 52,4. Bevares, det er stadigvæk over 50, som indikerer forskellen mellem fremgang og tilbagegang. Men det er stadig det er 5 måneders lavpunkt nu her på servicedelen.
tager vi industridelen, så faldt den fra 44,8, hvilket historisk set er relativt lavt, så faldt den til 43,6. Og det er, det er faktisk det laveste niveau i 37 måneder nu. Der er altså ikke meget, der tyder på, at den der genopblussen af væksten i Kina, den kan trække hverken det ene eller det andet. Og det er både det er specielt serviceindustrien i Frankrig, som får sig et ordentligt drag over nakken den her gang. Og det har ligesom været solstråle i historien i EU, at servicedelen der har kunne holde sig op. Så det ser rigtig, rigtig skidt ud på de tal, der er kommet her. Ja. Og reaktionen er jo også, at renterne falder. Eller, du ved, de tyske renter falder, rentespændene kører lidt ud. Altså, der er lidt stress i systemet, men renterne falder. Altså, du ved, på trods af, at... Og der er det jo klokkeklart, recessionsfrygten er vendt tilbage. Og vi har jo stadigvæk, en europæisk centralbank, som indikerer i hvert fald minimum to renteforhøjelser yderligere. Ja. Og de kommer til at gennemføre den, fordi prisstabilitet er jo deres nummer et, ikke? Altså, du ved, så skal vi rigtig se tingene brække af, så kan vi måske nøjes med en enkelt. Men igen, du ved, det her kald på lavere renter, som nogen har lavet, altså, du ved, husk altid lige at spørge om to ting, ikke? Er det på grund af strukturelt lavere inflation, der er på vej ned, eller er det fordi, at recessionsfrygten sætter ind, ikke? Altså, du ved, og det er jo en dejlig buffer at have i aktiemarkedet med de her faldende lidt længere renter, ikke? Men der er altså en modsatrettet effekt. Og vi kommer jo fra en uge, eller måske en måned, hvor... Ej, sidste uge, der synes jeg godt nok, Goldilocks var nærmest sådan ved at... det begynder at se sådan ud, ikke? Altså, du ved, altså, der er jo bare en økonomisk lærdom, der siger, at skal vi have inflationen ned, så skal vi have ødelagt med efterspørgsel, ikke? Altså, ja, og man kan jo sige, at man havde jo den der fornemmelse efter FOMC-mødet, at Powell, han stod ikke helt bag ved sine kollegaer. Han var nok relativt uagtig. Og så de her to testimonies for den her uge her, hvor han i bund og grund går ud og siger, at vi får helt sikkert en, vi får nok også to. Og så går han ligesom ind og retter ind til højre i forhold til det, til den statement, der kom, og det er man nok blevet lidt skuffet over også, at han ikke var mere duagtig i forhold til sine meldinger der. Det var jo tydeligt den her gang, og jobless claims i går, du ved, altså det, vi ser de rigtige ting for USA, fordi at det var det, vi sad og diskuterede her før, okay, Europa ikke godt, Kina ikke godt, men USA, der begynder tingene jo at tikke opad fra den her lagercykel, altså der begynder vi at se boligmarkedet, vi begynder industrien, som du gjorde mig opmærksom på, som jo måske kan modsvare, hvis vi skulle se et servicesektorfald. Vi havde jo Jellen, der sagde mindre recession. Og de her jobless claims i går peger også til, at du ved, Fed kan måske være lidt mindre aggressiv fremadrettet. Altså om det er to, jeg tror stadigvæk, det er to, fordi jeg tror stadigvæk, at du ved, at vi vender helt tilbage til, da han først gik i gang, hvor han fortalte om, hvilken baggrund han kommer fra. Han jo kommer fra sådan noget jesuit, at du ved, at man skal tage sig af de svage, og de svage bliver bare hårdt ramt af inflation, og derfor er det hans mandat, ikke? Altså du ved, derfor tror jeg stadigvæk på to, men altså, skulle man vælge en region, hvor tingene måske ser lidt bedre ud, både på inflationssiden og på økonomisiden i de seneste tal, jamen, så er det vel USA. Ja, for jeg synes jo, som du selv sagde, at vi har sådan over den sidste 1 til 1,5-2 uger, hvis man kigger på de der second liners på nøgletallene, ikke de helt store nøgletal, men dem, der ligger lige nedenunder, noget som Empire Manufacturing Index, det viste en overraskende fremgang. Som du selv nævnte, boligmarkedet, NAHB-indekset, som ligesom indikerer noget om styrken på boligsektoren, det steg fra 50 til 55, der var forventet en marginal stigning. Og housing starts var faktisk op her senest med 21,7%, der var forventet uforandret niveau. Så der sker noget på boligmarkedet, der sker noget bygge- og anlægsmæssigt, der sker noget manufacturing-delen. Og så fik vi faktisk også sidste fredag, efter vi havde lavet aktier med Friis, der fik vi også Michigan Consumer Sentiment Index, som faktisk også steg en del mere end forventet. Godt nok for et lavt niveau, men hvis forbrugertilliden begynder at tage den rigtige vej, og den brede økonomi begynder at komme lidt med, så står USA jo væsentligt bedre, end vi gør både i Europa og i Asien. Ja. Eller visse dele, altså du ved, men det er også, altså, og det er også fornemmelsen, og det er jo også en del af forklaringen, nu skrev jeg ligesom tech hernede, skal igen til at snakke rentefølsomhed, og så fik vi jo lige torsdag opblomstring i tech, men læg lige mærke til, hvor den var i tech, altså du ved, den var næsten isoleret til de helt store mastodonter, altså kigger du stadigvæk ned i unprofitable tech, som jo er dem, der er stigen allermest i år, og er med på den her bølge, de kunne ikke køre med. Så jeg tror, vi skal til at diskutere lidt rentefølsomhed, men en rentefølsomhed, som bliver modsvaret af, at de store tech-giganter, de simpelthen bare er kvalitet, kvalitet og kvalitet.
og de mest stabile aktier, ikke? Altså du ved, og kørt over, og det beskytter dem ikke nødvendigvis, du ved, i stigende rentescenarier, hvis det du ved, kører mere, men det er en vis form beskyttelse, så jeg tror, at vi skal til at sige, jamen tech var jo hele 2022 jo et, du ved, rentesnak, og nu er det nok mere en kvalitetssnak, altså du ved, hvor kan du søge sikrest havn hen, ikke? Især hvis recessionsfrygten også begynder at komme ind i markedet, ikke? Og så i USA, ikke? Fordi at det er de ting her, ikke? Så det er det her. Så ja, Kina, de lytter ikke nok til aktier med fris, eller ikke nok, der gør det i hvert fald, ikke? Altså du ved, vi havde jo skuffelsen og virkelig frygten, ikke? Altså du ved, det svinger jo nærmest mellem minus 100 og plus 100, og det er sådan, det er i Kina, ikke? Nu fik vi jo så Blinken, som faktisk fik en møde med præsidenten, ikke? Kinesisk præsident, så kunne der være en easing på den risikokurve lige til Biden. Han, jeg ved sgu ikke, om det var et slip of tongue. Jo, men hans alder, så er det jo nok, men det gavner da hans hjemlige at kalde den kinesiske præsident en diktator. Så det hjalp jo selvfølgelig heller ikke på stemningen, men det er jo klart, at man var skuffet over de her stimuli, men grund til at med smiley sige, at de lytter jo ikke nok til aktien fris, det er jo, de har jo klart meldt ud, at de kommer ikke med bazookaen. De kommer med små, rettede ting, sådan at de stille og roligt kan køre ud, for de gider ikke at bygge en ny motorvej 1000 km ud til en spøgelsesby med 300.000 tomme bygninger. Altså, de vil ikke det der mere, vel? Altså, du ved, det er det, de sætter i gang, hvis de skal gøre noget lige med det vunds, ikke? Men de kommer jo stille og roligt med støttende foranstaltninger ind i boligsektoren. Min tese, at de også kommer til at proppe op aktiemarkedet, tiltag, andre tiltag, måske med direkte køb ind i aktiemarkedet, tiltag med, at dem, der beskriver det og skriver jo omkring aktiemarkedet, aviserne eller analysehusen, de får besked på, at de skal skrive positivt. Så er du enig med mig, Bo, der, at det er selvfølgelig high risk, det viser den der Biden-kommentar jo, men at vi ikke kan være overrasket over, at de kommer med mindre, end du ved, hvad markedet har sat næsen op efter. Altså, jeg kan ikke blive overrasket over, jeg synes, det er deres meldinger, at det er den her måde, de har tænkt sig at spille det her spil på. Jo, man håber jo stadigvæk, de laver et eller andet, som de gjorde under finanskrisen, med at sætte en hel masse i gang, og så det kan redde vi andre, men det kommer ikke til at ske, for de har en helt anden gældssituation, og de har slet ikke den kapital til at sætte ind, som de havde tidligere. Det, jeg godt kunne tænke mig, de kom mere på banen med, det var at være sådan lidt mere strukturelle i deres tiltag, så man ligesom fik understøttet nogle af de ting, som rent faktisk kunne være med til at løfte dem op på næste niveau, i stedet for bare at hovedløst lave nye bygninger og nye veje, som du selv sagde, at man ligesom også er med til at udvikle nogle nye industrier og nogle nye tiltag. Selvom jeg godt ved, det er svært i forhold til både USA og Europa, og hvis de skal være på forkant med noget, så bliver de jo relativt hurtigt pillet ned igen. Men ja, det, man skal i hvert fald ikke være åben omkring det, Bo. Nej. Det skal foregå i det skjulte, og det tror jeg faktisk også, det gør på mange områder. Ja. Fordi han har en gang været åben mod dem, det var på AI. Siden den gang, der har USA ført en tech-krig mod dem. Så lad nu være med at misforstå, at der måske ikke foregår nede bagved. Men jeg tror, han har lært med hans 18-udtalelse, hvor han sagde, at nu skulle de være dominerende på AI i 2025. Ikke? Det var sgu da ret godt kaldt, at det var det, der ville blive den nye investeringsbølge, hvor man giver ham den gang med reaktion. Det vidste amerikanerne så også, og reaktionen var jo, at siden dengang har vi haft en tech-krig. Så er det jo lang tid før, vi begyndte at diskutere Taiwan, at USA vil beholde deres dominans på kunstig intelligens. Ja. Så måske foregår der nok mere, end vi tror i det skjulte af støtte og den der omstilling der. Men faktum er, at på face value, jamen, så er det jo bare et sted, hvor jeg tror på, at man skal ligge her hen over sommeren, fordi at de kommer til at støtte aktiemarkedet. Men er det et conviction call, eller en meget, meget high conviction call? Ja, det er det for mig. Det skal det absolut ikke være for andre. Det er sådan et eller andet. Det er min tro. Men sådan er det. Jeg synes, der er alle tegnene på, at de har lært af Vesten, at hvis man støtter på boligmarkedet, og hvis man støtter aktiemarkedet, så begynder skriverierne. Og der er jo noget opsparingsgruppe. Den er måske ikke lige så stor. Jeg tror, noget af det, vi har misset i den kinesiske økonomi, det var, at når de blev sluppet fri der, så gik vi europæere ud og partiede, som det var tilbage i 1989, som vi siger, ikke? Og det kunne kineserne ikke, fordi
de havde jo ikke blevet født, altså kineserne var jo sådan relativt rolig igennem coronakrisen, ikke? De tog med nogle smerter, hvor vi bare jo proppede penge ud i alle folks hænder, og dem havde vi, da det sluttede. De havde kineserne ikke, deres opsparingskode er egentlig ikke helt så høj, som vestlige spillere var her. Til gengæld så har de jo heller ikke et inflationsproblem. Til gengæld så har de jo, om end ikke samme firepower som tilbage under finanskrisen valgte til at starte det her, så har de noget firepower tilbage, fordi de har nødvendigvis brugt det i coronakrisen. Så ja, det vil blive debatet. Og ellers valuation, jeg vil ikke engang vise slide, der er ikke sket noget siden sidste uge. Så lad os op til nogle spørgsmål. Renten, den samme. Den har været op, den har været ned. Estimaterne, det er samme. Den har været op og ned. Kursen, op og ned. Lidt nedad, men summa summarum, aktiemarkedet er absolut ikke billigt. Lad os prøve at kigge lidt på nogle spørgsmål. Ja. Er I enige i en definitiv tilgang til det danske aktiemarked på kort mellemsigt ikke er helt tosset? Skal jeg svare med at svare, så kan du bagefter. Ja. Jamen altså, nu har jeg jo kaldt kvalitet i 3 måneder i vores månedsskrivebord. Ja. og det du ved, og min eneste måde at beskytte mig lidt på, det er at sige, at det er faktisk kvalitet, der er kørt i tech-sektoren. Altså du ved, Apple og alle dem her ting. Men og jeg har kaldt det no-brainer, at folk skal i kvalitet. Altså, du ved, og det er lidt mere defensiv kvalitet. Jeg ved lige ordet kvalitet, men defensiv. Men jeg er fuldstændig enig. Altså, du ved, jeg har stillet spørgsmålstegn til den her Goldilocks. Altså, jeg må erkende, at du ved, på grund af kreditopstramninger i amerikansk banke, så troede jeg, at vi var meget tættere på en recession, end vi er lige nu. Men faktum er jo, som gammel økonom, altså, hvad der viser sig, har jeg studeret lidt makroøkonomi, så har vi jo aldrig nogensinde løst en inflationskrise uden at dræbe efterspørgsel. Nej. Altså, det virker som om, at men det kan vi godt den her gang. Nej, det tror jeg ikke, vi kan. Altså, noget af det kommer jo ned, men vi kommer til at ligge på et alt for højt niveau. Ikke? 2, vi er jo late-cyklus. Altså, du ved, hvor meget late-cyklus vi er lige før en recession. Altså, der er jo ikke et land, der ligger og bare kan poppe op ud på den anden side af et eller andet. Altså, du ved, vi har jo ikke en, hvor skal det komme fra? Skal der komme nogle arbejdere ind i arbejdsmarkedet? Altså, du ved, alt er jo sådan lidt, selvfølgelig ikke længere vores forsyningskæde og så videre. Så ja, jeg tror, en defensiv tilgang vil være godt, kvalitet vil være godt, danske aktiemarked bør have det nogenlunde, og jeg synes jo egentlig, at vi ser det lidt i dag, det går lidt modsat i Europa, ikke? Altså, hvad er problemet med danske aktier? Det er, at hvis jeg er så også enig om, at jeg har været alt for sikker på, at det kom alt for hurtigt. Det siver bare. Altså, det bliver en sivballon, ikke? Altså, du ved, og det er måske godt for danske aktier, hvis vi begynder at tage den her diskussion omkring recessionen mere end renter. Fordi kommer der et eller andet udefra, og vi lige pludselig, du ved, skal have en stor korrektion i aktiemarkedet, så har danske aktier det altså ikke godt, fordi vi er et alt for illikvidt marked. På grund af, at vi ejer det udland, jamen altså, så behøver vi bare se data tilbage fra 15 af. Korrektioner i aktiemarkedet, der falder vi næsten mere. Vi er hurtigere tilbage igen, men vi falder næsten mere på grund af likviditeten. Men da det her det måske mere skal være en sive, altså ved, vi har ikke spottet den endnu, altså du ved. Og jeg er også enig om, at vi får ikke en kæmpe korrektion i aktiemarkedet, så skal den komme ud fra, altså ved, så skal det komme fra privat kredit, der begynder fuldstændig at dreje op, og et boligmarked, eller du ved, et boligmarked, der begynder at sætte sig, ikke? Fordi det bliver forskelligt fra region til region, det bliver, men der kommer altså til at være faldende aktivitet, altså du ved, og jeg tror, den bliver værre, end folk har troet, ikke? Men min recessionssnak skal jeg nok holde min kæft med, fordi du ved, jeg kalder den hurtigere, og vi gider ikke diskutere det med, for en recession kommer altid. Men den faldende aktivitet peger altså derhen igennem, at begynde at kigge lidt på kvalitet, kigge lidt på defensiv, og det skulle jo understøtte mange flere danske aktier, kan man ligesom sige. Ikke? Og så, hvis det er rigtigt nok, det tendens, vi har set i den her uge, jamen, altså, så er renter jo ikke et problem, som kan være et andet problem med lidt dyre danske aktier. Altså, fordi så er det jo, at vi er begyndt at se toppen, ikke nødvendigvis af centralbankerne, men toppen af 10-årige renter, fordi du ved, vi er sikre på, at går de for aggressivt til værks, så får vi en recession. Ikke? Og igen, godt med defensiv aktier. Jeg ved ikke, hvad med dig, Bo? Er du også lidt mere til defensiv tilgang nu? Jo, det er sådan set. Det er også på det niveau, vi er nået op på, rent indlægsmæssigt og prissætningsmæssigt og sådan noget. Altså det, så jeg skulle ikke, vi kunne bare se med den der Siemens-meddelelse i dag, hvor hårdt det går, hvis det er, at man ikke lige lever op til forventningerne.
Så der ligger nogle store hug, hvis det er, at man ikke gør det godt, og der er ikke den store upside, hvis det er, at man kommer ud og gør det godt. Altså, det er jo ikke de store stigninger, når vi har fået nogle pæne regnskaber. Det virker som om markedet og sentiment er lidt i retning af, at det skal nok gå alt sammen, og det skal nok blive meget fint. Så er spørgsmålet, hvilke er følge 2-3 årsager er skyld i fald den her uge? Almindelig profit taking, højere forventerente eller frygt for fremtiden? Altså, nu får du lige det rigtig dumme svar. Det er alle tre i den her uge. Profit taking, det kan altid ligge der. Højere forventerente eller frygt for fremtiden indtjening. Jeg sidder lidt. Renterne har været brugt som en årsag, men jeg synes ikke, at det har ramt rentefølsomme sektorer. De har bredden, der har været tabt lidt i den her uge. Altså, du ved, det er de cykliske, der er gået nedad, og det er jo det, jeg kalder frygt for økonomien, eller frygt for den fremtidige indtjening. Altså, du ved. Og det eneste, som rigtig har kunne, var lidt i en enkelt dag, hvor næsten det har været negativt. Det har været kvalitet eller teknologi, så jeg vil sådan set sige, at til og med onsdag, der tror jeg, at det var højere forventerenter. Og efter BIO, Bank of England og Norge og alle de her ting, så de sidste par dage her, der har det virkelig været, hey, de er jo tunge til at lave en policy, er jo, og det er egentlig godt. Og der, ved, så det er så lidt mit bud, men der er ingen, der kan sige det, fordi at et fremtidig indtjening har ikke rykket sig, du ved, det er jo sådan en lagging-effekt, der kommer om tre måneder, du ved, når analytikerne de er vågnet op til en realitet. Sådan er det bare. De lagger cirka på 3 måneder, så jeg kan ikke dokumentere det. Højere forventerenter. Har der været noget profit taking? Det har der helt sikkert, fordi vi har jo advokeret for det her meld-up i aktiemarkedet, du ved, for 3-4 uger, var måske lidt mere forsigtig i sidste uge, men jeg aner stadigvæk ikke, om det er i gang, altså det her med, at det skal opad. Og der er det jo profit taking, der også gør det, ikke? Jeg tror, vi har set en større short covering, altså du ved, begyndende, ikke? Altså nu er Novozymes rykket derop, det går nok vanvittigt, men der, jeg ved selvfølgelig godt, der kommer en masse skud og mudder hen mod den her endelige fusion. Og så mit sidste argument, for at det ikke er almindelig profit taking, hvis det var det, så havde vi sandsynligvis skulle set, så havde vi nok skulle set VIX eller volatiliteten stige, og det gør vi bare ikke. Altså, du ved, det er, jeg tror, det er frygt for fremtidig indtjening. Det er en søgning mere mod sikker havn, ikke? Som jo så i de her dage jo så betyder, at forventerenterne selv i kort er på vej ned igen. Ikke? Altså, så det er ligesom mit svar. Jeg ved ikke, om du har et andet svar på. Nej, det er jeg helt enig. Så er der et spørgsmål. Ved du, hvorfor er Geo stiger så vildt i disse dage? Tag dobling på få dage. Kan deres underværnsrobotter bruges til sikring af kritisk infrastruktur, eller er de alt for avancerede og for dyre? Ja, det er jo en af Geo, det er jo en aktie, vi har fulgt lidt i en kort periode. Jeg har ikke rigtig fået fulgt den på det sidste. Eller jeg min analytiker spurgte, om vi snart skulle til at se på den igen her, fordi den var godt nok falden rigtig kraftigt, ikke? De har skuffet, og der har været udskudt. Nu er det en relativt lav likviditetsaktie, men jeg vil ikke underspille den der, det punkt, som du nu har kommet med her, seren her, som jeg slet ikke har tænkt over, at vi jo faktisk har set en del debat, og norske journalister og danske journalister, der viser, hvor nemt det egentlig er at destroye det her. Og kan man overvåge det med deres robotter? Ja, det vil man godt kunne. Det er jo, deres Ageos robotter er sådan nogle, som er fuldstændig autonome, som egentlig forbliver nede på havbunden, kører hen og oplader sig selv og kører ud. Det er sådan nogle slanger. Jeg tror primært, de er tiltænkt offshore-industrien og produktion der. Men jeg vil ikke udelukke, at der er nogen, der kan fortænkes i, at det er, at de kan bruges til at overvåge vores kritiske infrastruktur. Ja, det skulle bare ikke, altså, kraftigt store områder, der skal overvåges. Altså, hvad så har vi på 1000 km linje, ikke? Og der skal placeres en bombe på den her størrelse, på et sted på linjen, ikke? Så jeg kan ikke tro, at det nødvendigvis er undervandsrobotter, der er hele løsningen på det. Det må være sonar og så videre, jeg ved det ikke, men det er et godt punkt. Og så skal vi en gang imellem huske, grunden til, at jeg begyndte at kigge lidt på den, det var jo, at hvis jeg kiggede på prissætning, okay, vi kan kigge på alle mulige deres resultater, og det er jo forsinket og alle mulige ting. Men i forhold til en offshore-industri og en spændende teknologi, så var det måske kommet for langt ned. Jeg ved det ikke. Og så skal der jo ikke mange historier til, og så skal der måske ikke så meget til i lav likviditetsaktie. Så jeg tror engang imellem, man skal passe på med
og nødvendigvis finde en forklaring på alt. Nogle gange så er det jo et marked, hvor når ting stiger, så fortsætter det med at stige, altså i sådan lidt de mindre aktier. Det er, vi leder lidt efter, der er stadigvæk en masse derude, der ikke har det lige så sjovt som i 2021, ikke? Som er på aktiemarkedet, du ved, hvor ting kunne stige 60% på et par uger, ikke? Altså, du ved, de har sgu haft det lidt kedeligere, de seneste par år, den type investorer, ikke? Og derfor jagter de det i meget, meget små mængder rundt omkring. Det ser vi også på et par enkelte danske aktier og så videre at se i år. Så når først det får medvind, så spørger man egentlig ikke så meget om det er fundamentalt. Man hopper bare med og håber, at man ikke er den, der får stolen i stoledansen. Men jeg har ikke fulgt den så meget på det sidste, og det er et rigtig godt bud på, at det er den historie, der er ved at kunne gå i aktien, ikke? Fordi det er jo virkelig, hvad der er diskuteret her på det seneste. Jeg tror, man skal passe på med at direkte tillægge deres teknologi nogle store muligheder der. Ikke fordi den er dyr, ikke fordi den er arrangeret, men simpelthen fordi, at de vil have et vist område at kunne afsøge på de her robotter, og det edderrømme nogle store områder, der skal beskyttes. Men muligvis omkring større transformatorstationer og så videre, tøjret ude på havvindmølleparken, der kunne det måske være en mulighed. Men sådan de store rørledninger og store elledninger, ikke, det er godt nok meget, de skal afdække, hvis de skal afsøge dem. Jeg tror, det var spørgsmålet, Bo. Må alle have en god weekend. I lige måde.